Nu vil jeg gerne vise, hvordan man kan arbejde med Tinkercad. Tinkercad er et program, hvor man kan arbejde med figurer. Man kan bruge figurerne til 3D-print, men man kan også bare bruge figurerne til at tegne og til måske at printe det på papir, eller bare til at arbejde med at tegne med 3D. Når man er inde på Tinkercad, så er det første, man kan gøre, det er at create new design. Det betyder at lave et nyt projekt. Man kan lave sin egen bruger på Tinkercad, men man kan også lave en bruger, som en hel klasse kan bruge. Man kan lave en fælles kode. Når man er logget ind på Tinkercad, så er alle de projekter, som man laver, de er gemt. Så det er lettere at lave en fælles kode, så man har gemt sine ting fælles. Nu er vi inde på Tinkercad. Og inde på Tinkercad er der i midten nu her et stort workplane. Det er det sted, hvor vi arbejder. Over til højre, der har vi en masse figurer. Vi kalder dem basic shapes, helt almindelige figurer. Man kan scrolle ned og så se, hvor der ligger rigtig mange dernede. Man kan også trykke på den lille pil her. Så kan der komme tekst og numre, og der kan komme for eksempel den her lidt sjov. Der er forskellige karakterer, hvis man vil lave sig et par briller, for eksempel. Men vi arbejder nu kun med basic shapes, de helt almindelige figurer. Så er det sådan, at der er forskellige muligheder. Det ligger heroppe i sit værktøjslinje hele vejen hen. Her kan man for eksempel kopiere en figur. Her kan man smide en figur ud. Her kan man gå tilbage i sit projekt, og her kan man gå fremad i sit projekt. Herovre der har vi en, der hedder Group. Group, det er en, vi bruger, når vi skal sætte to figurer sammen. Vi markerer dem, og så trykker vi på Group, og så bliver de sat sammen. Ved siden af er der en, der hedder Ungroup. Det er så det lige modsatte, at man markerer det, og så kan man skille de figurer ad, som man har sat sammen, hvis man fortryder. Det er de vigtigste ting, som man har brug for at vide, når man går i gang med Tinkercad. Hvis jeg vil lave en æske, har jeg brug for en kasse her, som jeg laver større, og jeg laver den også lidt højere. Så har jeg en kasse. Jeg tænker, det er den facon og den størrelse, som min kasse skal have. Men det er først en kasse, når jeg har fået lavet den hul. Og jeg laver den hul ved at tage en hul boks hen, sætter den ved siden af, løfter den op og flytter den ind. Nu er den inde i min kasse. Så kan jeg tage og markere hele æsken og gruppere den, og på den måde lave et hulrum inde i æsken. Nu har jeg lavet en æske. Jeg har vist jer, hvordan man kan lave en æske. Nu vil jeg vise jer, hvordan man kan lave hullet større i sin æske. Man tager her og markerer hele æsken med hullet. Det er lige markeret. Og så trykker jeg på ungroup, sådan til at hullet og æsken ikke sidder sammen mere. Så er det her. Så trykker jeg på hullet, og så kan jeg simpelthen, så kommer der sådan et skema frem, hvor jeg kan flytte skyderne og gøre hullet større på længden. Og så lidt bredere. Så kan det være lidt mere i min æske. Så har jeg lavet et større hul i min æske. Det tager jeg så og grupperer. Og så er hullet blevet større. Jeg har lavet en æske med et hul i. Og så har jeg drejet herover på sådan til toppen kommer opad, så jeg kan se æsken ovenfra. Så vil jeg jo finde ud af, hvor stor er æsken, sådan til jeg kan lave et låg, der passer til. Jeg går herop, og så finder jeg en ruler. Måleværktøj, og sætter hernede. Og så klikker jeg på æsken. Og så siger den er 70 på den ene led, og den er 73 på den anden led. Så skal jeg bare lave et låg ud af en boks, som er 70x73. Det gør jeg ved at tage en boks over her. Og så skal jeg jo bare her hæve i den, sådan til at den bliver 70 på den ene led og 73 på den anden. Og det gør jeg bare ved at hæve her i hjørnerne. 58, 60,
og 70, og så skal den være 70 på den anden led. Så hiver jeg den her. Skal jeg ikke. Og så skal jeg have den op på 70. Så det blev den lige en millimeter for stor. Skal vi se, om jeg rykker den tilbage. Ja, 70 gange 73. Så har jeg faktisk et låg til min æske. Det er måske lidt tykt, men jeg kan gøre det tyndere. Jeg drejer workplane sådan til, at jeg kan se æsken fra siden. Så tager jeg bare her i midten, og så trykker jeg hiver ned i den, så bliver det tyndere. Bagefter kan jeg dekorere æsken ved at sætte for eksempel en cylinder ovenpå, som man kan bruge til at tage fat i. Og så igen markere og gruppere osv. Så har jeg pludselig en æske og et låg med en cylinder ovenpå til at tage fat i.